Na lanskem festivalu je v kategoriji dokumentarnih filmov in pa za nagrado publike prejel danski film Father from the Heart, ki se ukvarja predvsem s tematikami o očetih, ki svojih otrok ne morejo imeti in jih dobijo preko darovalcev, in pa odnos darovalcev do te tematike. Det her er mit barn, det her er mit barn. Hvad med den derovre, det er mit barn. Nej, okay, det er en, der krøller, så er det ikke okay. Og så gik vi ellers i gang med Projekt Baby, men der skete ikke rigtig noget. Man kan sige, at jeg føler lidt, at familietræet dør med mig. Thousands of babies. Hej. Jeg var et sted i mit liv, hvor jeg havde masser af overskud økonomisk, og jeg havde tid nok og sådan nogle ting. Så tænkte jeg, men det er egentlig på tide, at jeg giver lidt tilbage igen til omverdenen. Ikke? Så jeg tror på, at hvis man giver noget godt ud, så kommer der også noget godt igen på et eller andet tidspunkt. Ikke at det skal være noget for noget, men det er bare rart at gøre en god gerning i gang imellem. Det her, det er min måde at hjælpe på. Det er en gave til familier, som ikke kan få børn. Vi ses. Hej. Altså 17. gang, jeg har siddet ved siden af to forskellige kvinder og prøvet på, at vi skulle have børn med donor. Og det er ikke lykkedes endnu. Så det er 17 gange, jeg er blevet skuffet. Jeg må erkende, at jeg er blevet 41 år gammel. Og har brugt mange år på at lægge det med at skulle have børn fra mig. Og nu er vi så igennem igen, fordi hun rigtig gerne vil have børnene. Og jamen, det er også besværligt, kan man sige. Ved mænd handler det om noget helt basalt, det at kunne give generne videre. Og det at lige pludselig skulle bede en anden mand om hjælp, jeg ved godt, jeg kender ikke donoren, men det at jeg ikke kunne gøre min kæreste gravid, at det eneste, jeg kunne sidde og gøre, det var at holde i hånd, og det har jeg gjort rigtig meget. Det var frygteligt. Fordi, hvad skulle jeg så? Altså, hvad kunne jeg egentlig bruges til som mand? Kan vi også lege med det? Kan vi rette? Mor, jeg har en genetisk fejl, der gør, at jeg simpelthen ikke producerer sædceller nok. I den sædprøve, jeg afleverede, der var 2 levende sædceller, så chancen for, at jeg kunne gøre Pernille gravid, den var lige 0, faktisk. Så det var jo sådan, det var, så måtte vi jo så have lidt hjælp til det. Altså den, der nok havde det sværest ved det var mig. Forstået på den måde, at ville jeg kunne se på de her 2 som mine egne børn, eller ville det bare være naboen, der havde været i seng med min kone, ikke? Og den skulle jeg skulle tænke over. Det skulle jeg overveje. Men jeg måtte jo tage en chance i og med, at jamen, ville jeg have børn, så var det måden. Jeg har jo ligesom indset, efter at have været igennem det nu 17 gange, med donorer, både med insemination og reagensglas, at det kan ikke lade sig gøre at finde en, der ligner mig. Og jeg kan huske i starten, der tænkte vi, at der skulle findes en, der lignede mig, altså en stor skaldet mand, men det kan ikke lade sig gøre. Der kunne de kun finde en donor, som var brunhåret i stedet for mørkeblond. Og, der er ikke nogen farve, der er ikke noget. Nej, det er lige meget i Alex's tilfælde, ikke? Når han alligevel ikke har så meget hår, så kan man ikke se, hvad farve det er. Så det betyder ikke noget. Hvis du er tør og...
Jo, du kan godt. Prøv at se her. De kommer der. Jeg har ikke rigtig nogen mulighed for at kontakte de børn, som måske bliver skabt af min sæd. Det er kun dem, der kan kontakte mig. Og det er egentlig fint nok, fordi der skal ikke opstå en eller anden form for forkvaklet situation, hvor en donor føler, at han har et eller andet skulle have sagt over for et barn, eller noget sæd, han har doneret. Fordi han har ikke været med til opvæksten, han har ikke været med til noget som helst igennem de 18 år, som det barn. Og det individ er ved at blive skabt. Vi skal ikke have noget med ham at gøre på nogen måde. Altså, og jeg ønsker heller ikke et eller andet sted at vide, hvem han er, kan man sige. Nej. Så er det bare, hvis vores børn af en eller anden mystisk årsag skulle have helt vildt meget lyst eller brug for at kende deres biologiske ophav på et eller andet tidspunkt. Men altså, i og med, at vi har tænkt os at være åbne om det lige fra starten af, så tror jeg bare, det vil falde dem naturligt ind, at det er sådan. Hvorimod, hvis de fandt ud af det, når de blev voksne eller store, at så vil de måske lige pludselig tænke, hvem er jeg? Men det tror jeg kommer naturligt for dem, når de ved det fra starten. Ja. Hvis jeg fik muligheden for det, ville jeg ikke have noget problem med at fortælle mit barn, lige så snart at barnet kunne forstå det, at jeg var ikke biologisk far. Fordi et lille barn ville jo ret hurtigt, de er hurtige til at finde ud af, hvorfor ligner jeg ikke dig, far? Hvorfor ser jeg sådan ud? Et eller andet. Jeg føler mig ikke så truet af det i dag, men det gjorde jeg dengang rigtig meget. Det var frygteligt. Men jeg vil ikke føle mig truet af en mand, som er biologisk far til mit barn. For mig var det ikke nemt at blive sæddonor. Jeg startede som anonym donor. Og det gjorde jeg, fordi jeg var meget bange for at finde, hvad man hvis der kom nogen og bankede på en dag og sige, ja, du er min far. Hvad gør jeg så, ikke? Det skal være en seriøs beslutning, fordi den er fuldstændig ligesom den her tatovering. Det er ikke noget, der bliver fjernet. Det er en beslutning, du skal leve med resten af dit liv. Men jeg er bange for at blive kontaktet. Det var jeg i starten. Og jeg er stadig nervøs for det, men ikke bange. Så hvis jeg bliver kontaktet, jamen, så vil jeg selvfølgelig sige ja til at møde med dem. Også fordi, det synes jeg, de har krav på. Om jeg ser mig selv som far? Nej, det gør jeg ikke. Jeg ser mig som medhjælper. Som sådan en slags babyjulemand. Jamen, det, hvad far er, det er primært for mig, at du har en opdragende rolle, er med til at skabe et individ og forme det individ. Og så er der selvfølgelig også lige det der bånd. Jeg har hørt så meget om, jeg har ikke nogen børn, så jeg ved ikke, hvordan det føles. Altså, sandsynligheden for, at jeg er far, ja, den er nok ret stor, rent biologisk set. Men for, at jeg er far rent emotionelt, nej, der er jeg ikke far. Sådan opfører jeg mig ikke, og det kommer jeg først til den dag, jeg har en kæreste, der føder mig et barn. Jeg ved, man holder meget af sine forældre, man holder meget af sin kæreste, man holder meget af sine brødre og søskende og venner og så videre. Men jeg kan se, at det at have en biologisk noget, som er en del af en selv, gør, at man har en hengivenhed, som slår alt. Og det vil jeg aldrig få. Altså jo, jeg vil få det, hvis det lykkes for mig og min kæreste at få et barn. Og så igen vil jeg altid skulle stille det spørgsmål. Nej, jeg vil aldrig vide, hvad det vil sige at være så tæt på et andet menneske, så dine gener er en del af noget andet. Det er jeg helt sikker på, det er det, jeg savner mest. Og så siger vi lidt. Det er ikke en del af vores hverdag, at de er donorbørn. Det er vores børn. Ja. Sådan det. Ja. Vi er mor og far. Ja. Det er det, vi er.
Om det har påvirket mig, det har jeg svært ved at sige, fordi et eller andet sted, så har jeg jo bare skubbet det i baggrunden og sagt, jamen sådan er det. Jeg har accepteret den. Vi har fundet en løsning, og så nyder vi det, vi har. Fordi et eller andet sted, jamen, det er mine børn. Og jeg er deres far 100% med hud og hår, og det vil jeg altid være. At blive far er det største, du kan opleve i dit liv som mand. Det er ikke dig, der bærer barnet, men se et lille nyt mirakel komme ud. Det bliver ikke større. Sorry. Holder du fast? Mamma skal lege deroppe. Så kom du helt op. Ja, Kan du så også komme ned igen? ja, man kan også. Skal du ned om på den anden side? Man kan ikke. Jo, far kommer der. Det er den her manddom, der bliver nedgjort, og man føler sig måske ikke helt, man slår til som mand, og urinstinktet, og puha, og min far gjorde, min far kunne, og alt det her. Tror du det? Ja, altså, der er der mange mænd, der sådan... Ja, for eksempel hvis man ser sådan soldater, der får taget sædprøver til sessionen og sådan noget, så har man da set nogle gange i fjernsynet, og så er de sådan helt vildt stolte over, at de har så højt tal som overhovedet muligt, de er super søde. Så det er sådan en manddomsprøve at have god sæd. Selvfølgelig er jeg stolt af, at jeg kan levere en god sædkvalitet, for det betyder også, at jeg kan få min drøm opfyldt et eller andet tidspunkt. Men jeg føler mig ikke så mere mand, fordi at jeg kan få børn. Om det er en del af det at være mand og sprede generne. Hvis jeg kigger som rent dyreinstinkter og sådan noget, så er det selvfølgelig en del af det. Men der er også helt klart nogle højere instinkter, som taler imod det. Altså for mig er det mere vigtigt for mig at finde rigtig kærlighed, end det er at finde børn. Jeg har ikke noget ret mandligt i, at jeg ikke kan få børn. Men selvfølgelig er man en mand, selvom man ikke kan få børn, fordi det at få børn definerer jo ikke kun en mand. Du definerer jo selv, hvad der er en mand. Og jeg har jo ikke stødt på nogen, som siger, at du er mindre mand, at du ikke kan få børn. For mig handler det at være mand om noget maskulin. Det tænker jeg også, folk kan se. Det handler både om den måde, jeg ser ud på, det handler om min udstråling, det handler om måden, jeg takler tingene på. Jeg følte jo selvfølgelig, jeg er jo mand, så selvfølgelig følte jeg mig et eller andet sted trådt på min manddom, men jeg tænker, at man er ikke mindre mand. Jeg tænker, man er jo stadigvæk manden i forholdet, ægteskabet. Man er jo stadigvæk den, der gør de ting, som mænd nu gør. Og jeg tænker, man er mere mand, hvis man springer ud af skabet, end hvis man gemmer det i skabet. Jeg kan godt se dig. Jeg kan godt se Vi dig. vil fortælle, at de kommer fra mors mave og fra fars hjerte. Og Alex han er meget mere far i hjertet, end mange biologiske fædre er. Og nu har jeg ikke så klart et billede af at skal være far. Og det er også fordi, det er problematisk i forhold til det at være blevet ældre og have oparbejdet en masse andre ting, som jeg kan gøre med mit liv, end det at være forældre. Jeg vil have børn på et eller andet tidspunkt, men det skal være enten med en kæreste eller med en, man bliver gift med, ikke? Med en kone. Så helt klart børn, ja.